Hej! Hvad han opfatter også? Ja, der kommer link i beskrivelsen til hans kanal i hvert fald. Jo. Til begge hans kanaler i hvert fald. Ej. Ja, det bliver en uredigeret video, fordi jeg er overfrikker den redigering. Redigering, det går i baglæns. Yes. Nå, men jeg er cyklet over Detal, fordi han skal over det tog. Det skal jeg ikke sige. Mads er cyklet over til mig, fordi jeg er på Nej, han er tæt på. Han er tættere på, end han plejer at være. Jeg er tættere på, hvor Mads han bor. Den jeg plejer at være i hvert fald. Altså, derfor valgte jeg lige at ringe til ham og sige, kommer jeg ikke lige over? Men campingpladser, lad os bare sige, at det er dem, der det er kun dem, der det er kun os, der er her. Nej, men det er også okay, det er en helt ny campingplads. Ja, men den er heller ikke kommet på nettet endnu. Den er på Facebook. Ja, men ikke sådan. Hvis jeg søgte efter campingplads, så kom der ikke noget. Så kom der kun Aring. Dum. Jeg synes ikke, vi får så meget Charlie med. Nej. Og fordi jeg er mega over. Charlie. Charlie. Ej, du kan bare lige filme op, hvor mange vi er. Så mange er vi. En helt... Nå. Men jeg kommer snart med Minecraft også på, men ikke lige nu. Ups. Hov. Skal du have det af, når du kommer hjem også? I morgen. Fordi jeg skal på arbejde lørdag. Det er fandme fedt. Yes. Så sidder jeg. Jeg tror, han kan lide. Der har vi set på det. Jeg tror også lige, vi skal se på det. Prøv lige gluk. Er det ikke bare et pænt træ? Det er det nemlig. Der kommer bare lige sådan en mobil ind foran. Nå. Ja. Ej, hvor er det klamt det der, prøv lige. Fuck, hvor claimed. Ej, hvor er det klamt. Det er små tissemyrer. De hopper i vandet uden grund. Jeg skal ikke tisse mere. Nej. Kunne du ikke høre dig? Så stor er søen. De har altid spurgt, hvor stor den er. Så du kan bare... Så stor er den. Så du kan bare have bil, Charlie. Kom så. Wow! Ej, der er mudder i det her. Ej, jeg tror lige... Ej! Okay. Ej! Den der. Fint.